I dag holder vi virksomhedsmesse i Hvidovre Kommune. Og en virksomhedsmesse er en masse lokale virksomheder, der kommer og fortæller om deres erhverv. Hvor at man kan høre lidt mere omkring, hvilke forskellige jobtyper, der er på deres arbejdsplads. Det er sådan fedt, det der med, at man sådan selv kan gå rundt, og man bestemmer, hvad det er, man gerne vil hen til. Jeg kommer fra Ierby og bor i Hvidovre, og er her for at snakke med nogle unge, der ikke rigtig ved, hvad de skal, eller skal finde ud af, hvad de skal lave efter 9. klasse. Vi er her for at vise, hvad vi kan, og fortælle, hvor mange spændende ting, der er i faget, og hvor meget man egentlig kan bruge det til. Jeg fandt min lærlingeplads på Hvidovremæs, på grund af, at jeg ikke vidste, hvad jeg skulle, fordi jeg er kraftig ordblind. Og så tog jeg herop sammen med min far og fandt Uno og Grøn Enterprise. Det er meget fedt, at man selv kan gå rundt og lytte til det, man gerne vil, fordi så er man også mere fokuseret, når man lytter til det. Og det gør, at oplevelsen bliver federe.